Det er sandt. Der er lidt Michelin over dig nu. Der er lidt Michelin i dig, når du sådan har så meget luft i dragten. Nå, men det er jo det, jeg mener. Den er jo super tryg for folk, som ikke har ambitioner om at blive rockhopper, men som har en hytte, ikke? Du kan sagtens til parktur i den, og så tage på... Ja. Ja. Jo, men du kan også tage mere af det, hvis du kunne, hvis man ville, så kunne man godt lave en eller anden form for spruttræk, ikke? Jo. Jeg ved det ikke. Jeg kunne godt forestille mig, at det eksisterer. Ja. Ja, det kan være. Ja, det er tæt på. Prøv at se, om du kan rejse dig op, Simon. Nej, altså, den støtter jo rigtig godt, når du kommer derned, hvor du, altså, når du ligesom begynder at komme ud af balance, så er der jo enorm støtte at hente i den. Ja. Okay, der kunne du godt bruge en længere end 2.15 per gej der. Nu kan sige, nu tror jeg, der som ligger der er du ligesom kommet ud over punktet, ikke? Det er der, ikke? Og så hvis du kommer længere ned, så ja. Det har noget med skovfacon at gøre, at den er så flad, ikke? Så når du krænger bare en lille smule i forhold til at padle med, så bliver den volumen, du trykker ned i vandet, enormt stor. Ja, ja, ja. Der kommer ned, der får du virkelig trykket meget volumen ned. Ja. Så er der også en stangeholder, ikke? Den ligger nede i... Der er et hul bag dig, så du kan ligge og dørje, og så er der til en stangholder der på fordækket. Der er sådan 2 propper bagved. Nej, 1 prop er der. Der sætter du stangen, og så har du også en stangholder der. Jeg tror det er til sluk, så dåseøen den skal du varme. Den er kold. Den skal du varme ned mellem lårene. Der er også et hul mellem lårene på der, kan du se. Ja, det er nok til kaffen. Man drikker selvfølgelig ikke øl, når man er ude at padle. Jeg har padlet med GPS, og jeg går 7 km i timen med den der, og det gør jeg, når jeg padler en havkajak også. Det er fuldstændig det samme marchhastighed. Og det blev jeg egentlig lidt... der er let og fint her. Nå. Jo, men det